Hvis man ikke har ild, så bruger man magi. Det var rigtig fedt at stå på scenen. Især fordi der er et kæmpe publikum. Det er rigtig cool. Ja, hvis det ikke klør 5, skal jeg så aftale, at jeg får et kys på kinden. Var det klør 5? Jamen altså, Sonny er jo meget charmerende. Men det gør det jo ikke alene. Men han er også en meget dygtig tryllekunstner. Jeg er helt sikker på, at publikum vil tage rigtig godt imod ham. Vi har heller ikke så mange tryllekunstnere. Uanset hvor man er i verden, så kan folk lide magi. Alle bliver fortryllet af det og imponeret. Så er der ikke nogen vej ud her, eller her er den midten. Hvis du puster. Hey! Det er en fed fornemmelse, altså. Folk bliver overrasket og sådan, skriger. Det kan jeg godt lide. Skal du stop? Sonny skal nok levere noget helt ud over det sædvanlige for at gå videre. Jeg er bange for, at det kan blive for småt, at det ikke når langt nok ud. Jeg håber på, at den magi, jeg vil vise nu, den vil fange dem, der sidder hjemme foran skærmen, sådan så de har den samme følelse som dem, jeg tryller fra på gaden.